Min far, som var en klog mand, sagde til mig en gang: min dreng, hør her et godt og gammelt råd. Hvis konen ind imellem bliver sur og træt af dig, så husk en ting, for solen den går ned. Alle de genvordigheder, som gav en dårlig dag, dem skal man lægge fra sig, fordi man ikke kan få kroppen til at sove og rigtig gå til ro, før man har givet konen et godnatkys eller to. Nu får du, min ven, et råd, som jeg ved: slut dagen af med fred og kærlighed. Den næste dag bliver bedre og starter med et smil, så derfor lyt til rådet en gang til. Alle de genvordigheder, som gav en dårlig dag, dem skal man lægge fra sig, fordi man ikke kan få kroppen til at sove og rigtig gå til ro, før man har givet konen et godnatkys eller to. Som gav en dårlig dag, dem skal man lægge fra sig, fordi man ikke kan få kroppen til at sove og rigtig gå til ro, før man har givet konen et godnatkys eller to. Ja, man skal give det kort.